Her har vi havet, som er fyldt med vand, og en måge og en sol. Og solen den skinner og varmer så havet op, så vandet det fordamper og ryger op i atmosfæren, så det bliver til en sky, som er fyldt med H2O. Og den her sky, den blæser sig ind på land, og så kan den så komme hen til et bjerg. Meget højt bjerg, for der er is på. Og så bliver den sådan skubbet op ad bjerget, sådan, så der kommer stigningsnedbør. Og det her regn, det løber så ned langs bjerget, så der kan vokse træer og planter. Eller også noget af det løber så også bare ud i havet igen, og resten det ryger så ned i jorden til grundvand. Og en anden måde, der også kan komme vand ned på jorden på, er ved, at der er et højt bjerg med is på, og så skinner solen og varmer det her is op, så det smelter, og noget af det løber så ned langs bjerget ned i jorden og bliver til grundvand, og resten løber så bare ud i havet igen.